Nu har I så mulighed for at vende kortet, eller det holder som det er. Hvad synes du om det? Det kan jeg godt lide, det er jeg rigtig glad for. Jeg vil gerne vælge at spørge dig omkring Mette. Hvad er grunden til, at du ikke vælger dit kort? Pænt hår. Pænt hår. Så spørger jeg så dig, Natasha. Hvad er grunden til, at du ikke vælger kortet? Jeg synes, at det ser rigtig fint ud. Jeg godt lide hans halskæde. Ja. Men du ved jo, at han sammen med hans alder vil jeg også vide, hvad for personer i virkeligheden er. Ja. Så byder vi velkommen til. Han har aldrig haft et fast kæresteforhold. Det har aldrig duet, så han har sin egen frisørsalon og er besat af sit udseende. I fritiden der er han spændingsinstruktør og går meget op i den hobby. Og han går tit i operahuset, og han prater mere. Han synger lige så godt som Paul Potts. Må vi høre? Må vi høre? Paul Potts derovre. Kan du sælge, hvor mange der har valgt dig fra? Og der er to. Først og hvad er grunden til, at du ikke vil det? Ja, altså nu kan jeg ikke så godt lide mænd, der er til musik, og han er måske også lidt for lidt. Snak om dig selv. Hvad er grunden til, at du holder det? Jamen, mig og operasang, det er rigtig godt sammen, og så synes jeg, at han har nogle rigtig frække ører. Så skal vi spørge, hvis du synes, så godt om operamusik, kan man så høre det nu? Jeg er ikke selv sanger, så... Så synes du heller ikke, du har ja, du kan se, at der er 9 skønheder, der gerne vil have dig det. Men du kan snakke på benene, så du skal begynde at vælge 5 piger fra. 5? Ja, og du starter. Nå, shit. Det er savnet, det her. Du har 2. 3. Mange op på. Spørger så dig. Hvad tror du var til, at han fandt dig straf? Det kan du fortælle. Jeg synes ikke rigtigt, vores kemi så på afstand rigtig fungerer. Jeg kunne mærke det i maven. Jeg synes, det er rigtig sød ud. Hvad var det, du holde Maria der? Jeg kunne mærke på kemi, der var på lang afstand. Jeg kan også få fornemmelse i fingeren. Så skal jeg så have til at vælge 2 skønheder fra. Så kød. Pinlig. Hvor fanger. Jeg kan godt have haft en at synge med. Nu har du 2 tilbage, Maria og Kirstine. Så skal jeg lige spørge. Hvad var grunden til, at du ikke ville stramme den? Han er da for stor. Jeg kan da ikke. Ja, okay. Nu har du så mulighed for at vælge en af de 2 her. Hvor du skal starte. Hvor lang tid får jeg? Du har 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hvem den? Kom nu.